dronningen og hendes søster holder sommerferie med deres ægtefæller, børn og børnebørn på Gråsten Slot. Både huset indvendigt og udvendigt med haven er klart min mors værk. Det er dronningen, der modtager alle blomsterne under det sønderjyske ringride optog. Hvor er de, Lars? Men det er prins Henrik, der underholder hele teltet, da cirkus kommer til byen. Og midt under familieferien kommer en lille ny prins til verden. Så det begge to. I Gråsten Slotshave går en noget bekymret slotsgartner rundt. Jeg synes jo nok, når man sådan har haft en nedbørsmængde på ca. 100 mm på halvanden døgn, så bekymrer det jo en for, hvordan det så er i morgen. Jeg vil nok sige, at vi må også til at lave en ny haveplan, så vi får indtegnet de her nye søer, der er kommet. Men, ja, men sådan er det jo, når man er hernede i Sønderjylland. Jeg står sådan og kigger efter bare de små mindste optimistiske tegn på, at det bliver godt vejr i morgen. Men svalerne, de plejer aldrig at lyve, så når de flyver højt, så tror jeg, at det bliver en god dag i morgen. Og ganske rigtigt. Næste morgen begynder vejret at klare op. Ja, nu skinner solen, og om en times tid, så ankommer dronningen. Og noget af det sidste, vi gør, det er, at vi lige skal lave et hul her i vores putting green, fordi der er mange i Offe, som elsker at spille golf. Og så går man så og øver sig her på den her græsplæne, som er specielt lavet til at spille golf. Så nu skal jeg lige lave det her hul, så man kan putte rigtigt. Personalet har travlt på Gråsten Slot i Sønderjylland. Om lidt ankommer regentparret, og snart følger den øvrige kongefamilie fra Danmark, England og Tyskland. I 14 dage skal de kun koncentrere sig om at holde ferie med hinanden på det slot, som dronning Ingrid beboede hver sommer i 65 år. Vi har lavet store dekorationer til alle stuerne og buketter til værelserne. I slottets kælder er der taget højde for, at prinsesse Alexandra er gravid i 9. måned. Familieforøgelsen kan ske, hvornår det skal være. Vi startede jo sidste år, det første år efter min mors død, og hvor vi vidste, at det var værd, at alle kunne, stadigvæk kunne mødes på Gråsten. Dels fordi det var der, hvor mine søstre og jeg har tilbragt alle vores sommer, og dels fordi min mors børnebørn har lært hinanden at kende der, og måske ikke mindst, fordi det er det eneste sted, der faktisk er rigtig plads om sommeren. Oppe under taget gør en af garderne klar til at hejse splitflaget. Flaget det hejses som tradition altid lige nøjagtigt, når dronningen kører ind på Gråsten Slot for første gang. Så skal jeg sikkert sætte det på, så man ikke falder ud over taget og ned på jorden. Samtidig er kongeskibet med regentparret ankommet til havnen i det nærliggende Åbenrå. På taget af Gråsten Slot er garderen klar til at rejse flaget i samme øjeblik. Dronningen kører ind på slotspladsen. Fra Berleburg i Tyskland ankommer prinsesse Alexandra, lille grev Richard og mormor prinsesse Benedikte. Og snart er de fleste af dronning Ingrids 3 børn, 10 børnebørn og foreløbig 6 oldebørn samlet på hendes elskede slot. Nu hvor der er så mange af den unge generation, som er blevet gift og selv har børn, og de var der jo næsten alle sammen. Ikke helt samtidig, men altså ikke ud. Og ja, vi var op mod 20 personer en gang imellem, udenom, men der er regnet småbørnene med. Så det var, der var virkelig læben i huset, det var dejligt. Prinsen og jeg var glade for at kunne huset, og selvfølgelig vi savner vi min mor, men det føles ikke som et hus, hvor urværket er taget ud. Hold!
first time I come back with my whole family of children, which is very fun because it's seeing them doing what I did as a child is a lot of fun. My daughter is riding my mother's bicycle when she was her age, which my sister rode when she was her age. So it's a lot of fun doing everything the same again. Only very sad to not have our Momo around. Livgardens koncert på Slotspladsen er en populær begivenhed for gråstenerne, ligesom en anden sønderjysk sommertradition. Ringridning stammer tilbage fra middelalderen, hvor det var en del af riddernes våbentræning. Det gælder om med sin lanser at spide en lille metalring, mens man fører sin hest frem i galop. Den, der får flest ringe, vinder. Det er jo i det hele taget noget, der foregår i visse dele af Sønderjylland i stor stil med ringridning. Og ringriderfesten i Gråsten har altid været, i hvert fald lige så lang tid, jeg kan huske tilbage, så var der, gik der et optog af alle de lærerne ned forbi indkørslen til Gråsten og videre ud til ringriderpladsen i den anden ende af byen. Og der har vi stået med mine forældre og vinket, når de kom forbi med på hestene og i hestevogne og orkestre og det hele. Og så i år var det så heldigt, at det passede med de dage, hvor vi skulle være der. Og så synes vi, det var, så blev vi spurgt, om vi ville tage ud og ringe ud af optoget. Det sagde vi, det ville vi med stor fornøjelse. Og det var også sjovt. Og der var Nicolaj jo altså også med til at se, og jeg tror, han modede sig meget godt. En tradition ved ringrideroptoget er, at dronningen får overrakt buketter af store som små. Der var en, der var to, der var tre. Der var en sand vrimmel af småcyklister, som alle ville af med en blomst. Hvor er de lade? Efter hesteoptoget må slotspatienten tage sig af de hilsner, som ikke var blomster. I kan få dem med hjem til Rosbed. Med over 20 royale feriegæster på slottet er der travlt i køkkenhaven. Alt det grønne, som ledsager den kongelige families måltider, kommer nemlig fra Gråsten Slots eget veldrevne gartneri. Jamen, så skal vi lige have nogle tomater plukket. De skal have nogle pæne til middagsbord og aftensmad, og så skal de bruge til puré. Så der er virkelig mange til. Prins Henrik er den af de kongelige, som går mest op i køkkenhavens frembringelser. Jeg er altid glad for at sige så mange grøntsager og så mange urter, der vokser her, og frugter. I dag skal de have rigtig mange grøntsager over i køkkenet, og det er dejligt, at de tingene bliver brugt, hvad vi har. Jeg kan godt lide at spise egne frugt og egne grøntsager, fordi jeg er sikker på, at de er økologisk korrekt, som man siger. I hvert fald, de har mere smag. Krydderurter, det går han højt op i. Vi har blandt andet noget specielt, vi har fået her, hvor det er Viet Mint. Den er lidt speciel. Den kan jeg i forvejen i hvert fald. Når jeg er på rejse, jeg kan lige at tage noget frø fra et bestemt plant, som jeg ved ikke eksisterer i Danmark. Plant det laver vi for kø, og også, så jeg har bragt masser nye nye, ikke planter, men frø også. Det er morsomt at se, hvordan de udvikle sig under vores klima her ja. I Danmark. Og det bliver brugt til pynt i salat. Så napper man kronblade af, og så drysser man dem for at give lidt kulør. Det er ganske almindelig morgenfrue. Mm.
Min mor anlagde for så vidt haven, som den ud i dag. Stedet havde jo ikke været beboet af en egentlig hjemmehørende familie fra 1920 år til 1936, og mine forældre flyttede ind. Og der kom så min mor med sin glæde ved blomster og sin interesse for det, og skabte så den vidunderlige have, som hun blev skabt i løbet af de 65 år, som hun havde med haven at gøre. Jeg er ikke havekyndig på den måde, som min mor var det. Det, som jeg måske nok går så meget op i, det er sådan lidt mere, hvordan det sådan i store træk kunne komme til at se ud. Det er jo ikke noget, jeg behøver at tænke på Gråsten, for der ser det jo ud, som det skal. Men for Marcellesborg, der har jeg stadigvæk sådan gået og prøvet på at få det til at hænge sammen ordentligt. Rytterprinsessen Benedikte er ude på sin faste morgentur i skovene omkring slottet. Netop i dag må hun udsætte hjemturen lidt af hensyn til hesten. Hjemme på slottet er der nemlig samme formiddag arrangeret børneunderholdning af den noget støjende slags midt på slotspladsen. Opholdet på Gråsten er ren ferie for den kongelige familie, og det giver også Henrik tid til nogle rideture. Jeg har ridet hele mit liv. Jeg har ridet, da jeg var barn, og meget, da jeg boede i Vietnam, fordi min far havde masser af heste. Han havde en galophest også, stald. Er der en, der kan tage den der sten lidt frem? Ja. Nu er jeg for gammel, og det, jeg rider ikke så ofte. Og efter min rygoperation, det er, jeg skal passe på. For byen, for egnen, er det en kæmpe aktivitet, at vi har kongehuset. Og det er også sådan, at når kongefamilien er her, at det giver mange turister. Den tilknytning, kongefamilien har til Gråsten, og gråstenerne har til kongefamilien, er stor, og vi værner om, at de kan få en god sommerferie hernede i området. På slotspladsen leger prins Joachim med sin søn, uden at vide, at han om mindre et døgn skal blive far for anden gang, og prins Nikolaj får sig en lillebror. Samme nat kører prins Joachim mod Rigshospitalet i København. Han er blevet ringet op med beskeden om, at prinsesse Alexandra er tæt på at skulle føde. Og næste formiddag kommer en ny lille prins til verden. Dronningen kører også i al hast mod København. Prinsesse Alexandra og prins Joachim har fået en søn. Hvad det ligefrem skulle være næste dag, det var der jo god grund ingen, der kunne ane. I mellemtiden er prins Henrik lige kommet ud for en sejlerfrokost i Nyborg. Også han har fået overbragt den glædelige nyhed. Tillykke med det. Tak. Nu går turen ned til havnen i Nyborg, hvor kongeskibet Dannebrog ligger ved kaj. Jeg har det godt. Det gik mig fort. Oh my god. Vi fik jo meddelelsen af glædelige nyhed her til formiddag, og prinsen gav champagne til hele besætningen, efter vi kom ind her til Nyborg. Det er en meget glædelig begivenhed, som jeg tror alle glæder sig til, når der kommer nye familiemedlemmer.
Og kort efter ankommer også dronningen med lille prins Nikolaj på armen. Han er rigtig sød. Ingen fødsel uden noget at fejre den med. Så der bliver sendt en champagne-stafet ned til den ventende bil. Efter et kort ophold på Dannebro, kører prins Nikolaj med farmor og farfar til Rigshospitalet. Selv for en af Danmarks mest fotograferede treårige kan pressens interesse blive for meget. Nu skal Nikolaj møde sin lillebror for første gang. Resten af verden må vente nogle dage, før de får den lille nye prins at se. Sommer og sol og den sønderjyske marsk. Som ferieunderholdning for den unge generation af prinser og prinsesser, har prins Henrik arrangeret en tur ud for Rømø med en af farvandsvæsenets hurtige redningsbåde. Tager vi vores picnic med ombord? Ja, ja. Godt. Så jeg siger til chaufføren. Ja, det er i orden. Farvandsvæsenets dresscode er lidt anderledes end den prins Henrik ellers er vant til. Ah, har de den? Tak. Det er bedst, hvis de tager deres hue af. Godt. Vi skal give dem tilbage til mig, ja. Ude på Vadehavet prøver alle at styre redningsbåden. Familien får set sæler og nyt deres piknik på vandet. Efter et par timers tur på havet, skal saltvandet skylles af tøjet. Denmark has been very good to us, so always we have very fond memories and love to come back, and it's always such a great time when we're here. The Danish people are so nice and open and warm, and we feel very very happy to be here. Tilbage på Gråsten Slot er der åben for offentligheden i Slotskirken, som ligger i Nordfløjen. I dag er der bryllup i kirken. Lige siden Gråsten blev til en by en gang i løbet af 1700-tallet, der slottet oprindeligt blev bygget, og så voksede byen jo langsomt op i forbindelse med slottet. Og derfor har det været, som sagt, det er sognekirke, så det er et sted, hvor folk naturligt kommer. Selvfølgelig er det blevet populært at blive gift i Gråsten Slotskirke. Derfor har vi nogle restriktioner. Vi vier kun folk, der har enten tilknytning til sognet eller til min person. Fordi ellers kunne man så stå der i 3-4 gange næste lørdag eftermiddag, fordi folk gerne vil ud og vise sig ud. Dels fordi slottet selvfølgelig er beboet, men også fordi parken er så smuk og bliver fotograferet lige bagefter. Så det er der mange brud på, når man er med. Ja, folk kommer jo til bryllup, og så er det klart, det er som den slags er. De synes vi som børn, der var frygtelig spændende at stå sådan lidt tilbage fra bag ved vinduerne og se, om se buden komme ud, og hvor fin hun var. Og sådan noget. Det grinerte er jo, at det synes jo altså, de børnene nu i dag, dem der er med, også er vældig spændende. Det er et utroligt vakkert slot. Hvor er Ellen? Nydelig. Min siste.
Der er kommet cirkus til byen, og familien fra Gråsten Slot er inviteret. Adjudant Ernst H. Clausen er taget i forvejen for at aftale besøget i Cirkus Bennevejs. Og så står prinsen og kong Konstantin og dronning Anne-Marie og prinsesse Benedikte, hvem der øver der i den bil, ud og siger pænt goddag. Ja. Og imens så går resten, som holder i bussen hernede bagved, ud af bussen og kommer hen og siger goddag. Adjudanten skal have helt styr på, hvem der nu skal sidde præcist hvor. Må jeg godt lægge nogle navnskilte på nu, for at jeg er helt sikker på, at det her, det passer sammen, det hele. Og så er der lige det med antallet af stole. Så har vi et problem her. Jeg var ikke klar over, at kong Konstantin kom med. Jeg har jo ikke nogen sæde endnu over. Så jeg var lidt i tvivl der. Det ser fuldstændig ud, som om der er ingen, der har forstand på det, de har med at gøre, hvis de kommer til at se sådan her ud. Var der nogen, der så, hvor jeg gør den der sæde? Eller der er mange. Hvad har jeg nu gjort ved den? Det ligger i min hat. Jeg lader den i min hat. Pludselig. Jeg husker, at jeg lader den i min hat. Nogen har det i hovedet, og andre har det i hatten. Sådan er det netop. Ja. En af artisterne har sine helt egne planer for prins Henriks cirkusoplevelse. Deres kongelighed og prins Henrik, jeg er nødt til at gøre mig møde direkte, jeg er nødt til at gå. Utælleren, han spurgte, om han måtte tage dem ind i sit nummer. Jo. De bliver ikke gjort til grin, det er meget morsomt. De står ved siden af utælleren, han holder den på hånden, og når han så gør sådan... Ind i manegen. Når han så gør sådan her, så skal de bare bevæge munden, det er det hele. Det er rigtig godt. Så får de det okay? Skal jeg forsvinde også? Nej. Prinsen siger ja, uden helt at vide, hvad det er, han går ind til. Forestillingen er i gang, og til stor måben for både publikum og de små prinser, går selveste prins Henrik i manegen. Every time I press the hand is a sign to move the money. Let's go. I press the hand, you move the money. There we go. So, ladies and gentlemen, you look at the front, press the hand, you move the money. Last time I was a lovely lady, you look at the front, that goes very fast. That's just perfect. And now I can start with royal hands. You look in the front, head to clap. Efter kan prins Henrik ånde lettet op. Jeg synes, det var morsomt. Jeg har ikke noget imod det. På Rigshospitalet pynter man op til en stor begivenhed. Det er 4 dage efter fødslen af den nye prins, og nu skal den lille familie hjem fra hospitalet.
Prins Nikolaj synes at nyde, at det for en gang skyld ikke er ham, de fleste blitzlys rammer. Og så får hele Danmark set prins Felix, Henrik, Valdemar og Christian for første gang. Jeg synes, de er meget ens som spædbørn faktisk. De ligner hinanden meget, og deres gemyt er meget ens. Altså, de var begge, altså, de er begge to meget, meget nemme. Og rolige børn. Altså, ja, han er ikke rolig nu, men han var meget rolig som spædbørn. Det, som sker nu med prins Joachim, er, at han står med to drenge, præcis sådan, som jeg gjorde i sin tid, med to drenge, Det er meget morsomt, det gentager sig der. Jeg håber, at han holder ikke op efter den nye prins, så der skulle komme flere andre. Ja. Det er sådan lidt en forsøg på at fodre løverne. Jeg prøver altid at lave dem, så man kan se dem fra alle fire. For prinsen er kæresten noget helt særligt.